Yes. Der er vist noget galt her. Hvor er det der, Pelle? Lukas! Hej. Kigger du lige ind et øjeblik? Hvad er det, der er sket? Ja, det kan jeg ikke sige. Måske det bedste, at du tager fri et par dage, ikke? Så kan vi få det her på plads sådan stille og roligt. Hvad har hun nu fundet på, den lille bandit? Vi har desværre anledning til at tro, at der er sket grænseoverskridende adfærd imod. Du skal ikke høre på, hvad de siger. Jeg kalder mig en lille pige, og hun lyver ikke. Så hvorfor skulle hun lyve nu? Hvad laver I her? Hvad sker der? Hjem igen, Lukas. Du kan ikke få noget her. Jeg har ret til at købe ind her. Jeg kan godt gå og se. Det er min bedste vens datter, det ved du godt, ikke? Jeg tror på børnene, Lukas. Det har jeg altid gjort. Hvis du har rørt min lille datter... Hvis du eller hvad? Så får du en kugle i panden. You are not a sick person, are you? Du har ikke gjort noget. Hvorfor lå du min far? Hvad er det, du forestiller, der er sket? Det er dem, der er blevet syge i hovedet. Vil du sige noget til mig? Helt byen står og hører på dig, mand!